Eller hvad? Nu er danske tilbage, og dem der 4 andre afsnit, jeg har filmet. Jeg er John. Det ved Mathias ikke, jeg har filmet. Han ved mig. Yes. Okay, godt. Vi har noget lortevåben, basically. Smid... Det er mig. Yes! Ja, det er dude. Ja. Jens, kom. Nej, Mathias, kom. Nej, han er efter mig. Nej. Mathias! Mathias. Kom, prøv at gå med os. Jeg ved det. Kom med mig. Op på en YouTube. Optager du, Rasmus? Ja. Kom, skæm dig lige her. Nej! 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 Ej. Hvad var det? Mobber ham. Hæk. Jesse dør han. Kiss me the quantity. Oj, my quantity. Det var godt. Så meget var det. Mathias, hvor er han? Kom med mig. Nej. Løb. Fuck dig, Rasmus. Okay, jeg gemmer mig. Fuck dig, Det var dig, jeg kunne. fuck dig endnu mere med mig, Rasmus. Jeg gider ikke at se på det, Rasmus. Okay, jeg ved, hvor han er. Boom, shakalaka, boom, shakalaka. Hvorfor sagde du? Rasmus, hvad? Hvorfor sagde du klam lyd? Okay, Rams, jeg ved, hvor du er. Gør du? Du gik lige forbi der, så var jeg skudt. Hvorfor gør jeg det? Fordi du er min i. Du burde være herhenne, ikke? Hacker. Ja, Rasmus. Jeg gemmer mig rigtig godt. Jeg tror, jeg ved, hvor du er en lille taber. Nej, men siger, at du ved, hvor jeg er. Hvor er han, Mathias? Hvor er han? Jeg tror bare, jeg ved, hvor han er. Jeg ved det ikke, altså. I know, you know. Jeg vidste, du var herhenne. Mathias, han kommer. Nej, hvor... Yes! Okay, det var en lidt længere match. Ja. Det var en lidt spændende. Det var en lidt mere prøve, ikke? Prøv at det er altså prøv godt dansk. Ej. Jeg skrev bare forkert. Au.